Umiddelbart betyder det anerkendelse af arbejdet, vi laver. Vi er jo en frivillig klub. Alt arbejde er frivilligt, så det er en stor anerkendelse for det arbejde, der bliver lavet. Og så betyder det, at vi måske har økonomisk rådrum til at lave noget ekstra, ud over hvad vi ellers har gjort indtil nu. Det er fordi, at det er rigtig sjovt at gå til fodbold. Ja, det synes jeg. Fordi at det er sjovt at score mål. Og der har vi jo blandt andet har vi haft sidste år en tur ned til, sidste år var det Spanien, i år var det Italien, for de lidt større i efterårsferien. Ja, men de har fået en oplevelse, simpelthen, og måske en oplevelse, som nogle af dem ikke ellers vil få. Og være en del af den gruppe derude. Og vi ligger meget vand på, at der er noget socialt omkring. Altså, vi har vores fodbold, som er fodbold, og så vil vi gerne have nogle sociale ting omkring fodbolden, som gør, at der bliver et fællesskab her. Og så har man nogle oplevelser sammen, som man tager med hjem, og det knytter jo bånd. For vi to er blevet bedste venner. Det der er vigtigt, altså det vi kan se i vores klub med de børn og unge, det er, at når de kommer her, og i forhold til, at de måske spiller fodbold hjemme i deres baggård eller nede på gaden, så kommer de her, og så møder de møder børn fra andre dele af Nørrebro, fra andre dele, altså både rent fysisk og rent socialt, så kommer de ind og oplever Nørrebro med den mangfoldighed, som Nørrebro har, og ikke bare lige ens egen lille firkant. Det er sjovt, at vi skal spille kamp. Og det er også sjovt. Og ja, man scorer mål, og vi er gode til at spille, fordi at vi scorer rigtig mange mål. Og så er det bare sjovt. Vi har medlemmer, altså når vi ser på vores medlemsliste, så har vi sådan set medlemmer fordelt i ungdomsmedlemmer nogenlunde for alle de 4 folkeskoler på Nørrebro. Det betyder, at vi faktisk får rummet hele Nørrebro. Og det tror jeg er noget af det vigtigste, vi som fodboldforening kan bidrage med her. Der er mange gode kræfter i klubben, og der er mange gode idéer, så der er mange ting op at køre. Så vi skal have stabiliseret klubben, og vi skal udvikle det indhold, både fodboldmæssigt og også socialt, vi tilbyder til spillerne. Og vi har jo det her fantastiske hus, som vi har fået, vi skal få brugt til.